Så vi har lige 5 minutters pause igen her. Det er meget rart lige at komme op og strukke benene. Ja. Det her med at sidde og følge med i de her kampe her, kan være meget, det er meget intenst. Også for os. Vi sidder og skal koncentrere os så meget om at fortælle jer, hvad det er, der foregår. Og især hjørnskab skal virkelig holde øje med, hvilke skills, der bliver smidt, og hvad folk de kører og sådan noget. Så vi snupper lige 5 minutter, og så vender vi tilbage med lower bracket-finalen. Bedst af 3. Og det er altså 2 rigtig gode hold, der skal møde hinanden nu. Det bliver rigtig spændende. Det her hold kommer så i Grand Final mod Team Swag, hvor Team Swag så er en foran. Vi glæder os rigtig meget. Helt sikkert. Til samme øjeblik. Så det er på tide med et remix, motherfucker. Og du stikker dig om dine læberne. Du tænker på mig, hvem vil have mig på?
tror du kender mig. Ham der Brad Pitt, han ligner mig. Og du er en lækker tjek, jeg dækker dig. Og jeg får det helt mærkeligt, når jeg kigger på dig. Om du kan score til det her, du skal bare snæve. Om det er fedt at være mig, du skal bare prøve. Jeg er på stranden med champagne og bare røv. Og jeg er på kloppen i pæl, så bare mave. Nu har du set det, nu har du hørt det. Og nu har du mærket det, nu har du følt det. Hvem kan, Nick og Jay kan. Vi tager Danmark med storm igen. Du får lækker, lad mig se dig dig rundt. Du får lækker, lad mig se dig dig rundt. Hvis du får lækker, lad mig se dig dig rundt. Du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Lækker, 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 lækker. Jeg har et liv, jeg værdsætter. Venner, jeg elsker. Penge på kortet, der plader, der sælger. Jeg har en idé om, at nogen har det lidt skidt med. At de her to drenge ikke andet end bliver ved. Et smil på læben, navnet er Jannik Thompson. Hell no, jeg er ikke gået hen og blevet voksen. Jeg er stadig teenage-stiv, når jeg forlader klubben. Stik mig en guitar, den er knægt her funken. Og jeg ved godt, jeg har sagt det før, men baby, du får lækker. Lad mig vide, hvad dit navn er. Jeg tænker, om du vil med mig. Ud og være lidt uartig. Og på det punkt, jeg bruger den booty, baby, en til det to og to til det seks i mig. Vil du med mig? Check min crib, for du ruller med dit dreng. For Nexus Crew, Nick og Jay, John og Jules, hæv glasene nu. Du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Hvis du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Lækker, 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 lækker. Du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Hvis du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Lækker, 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 lækker. Ja, kendt for at gøre mere skade end gavn. Det er LOC med læbestift på kraven. Stik mig dit nummer, fortæl mig hvordan man staver dit navn med 3 x'er foran. Du giver mig lyst til at råbe noget ubehageligt. Skal vi, det er ikke noget galt i. Ser for fin ud til at gå i Prada. Og så fucking fræk med din pina colada. Som Mr. Mister sagde det, det er en vild nat. Rammer børn med ild i min stråhat. Din er det eneste der trækker. Lad mig sige det sådan her, før du får lækker. Det er lige meget hvor vi er hen. Lad mig se du G-streng. Uinteressant hvordan. Bare vi lærer hinanden at kende. Du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Damn. Du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Damn. Hvis du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Lækker, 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 lækker. Det her er lækker remix til din klub. Yeah. Vi kan ikke lade være. Yeah. Nexus, Nick & Jay, LOLOLOC. Det her er lækker remix til din klub. Yeah. Vi kan ikke lade være. Yeah. Nexus, Nick & Jay, LOLOLOC. Du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Damn. Du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Damn. Hvis du får lækker, lad mig se dig dreje rundt. Så er vi tilbage efter en kort pause. Der var drama ud foran hallen. Scooterband. Der var scooterband, den var ud foran hallen. Og der var ved at være drama. Det må være... ja. Klar. Vi er klar. Men ja, vi er klar til at kaste igen her. Constellation Final. Det er altså sidste skridt inden Grand Final. Et af de to hold får lov at møde Swag i finalen. Den store finale. Den store, altså det er jo, det her det er jo tre mod, tre bedst ud af tre. Det her det er bedst ud af tre, og så kommer der bedst ud af fem, hvor så at Swag allerede har en, fordi at de kommer fra lower bracket, ja, de her drenge. Ja, så er der 1-0 fra starten. Og vi kan sige, at Team Swag har faktisk allerede én gang slået dem her ud. Det var derfor, de havnede i lower bracket. Så lad os nu se, hvad der kommer til at ske her. Ja. Vi er allerede i gang med banefesten. LeBlanc ryger ind som første bag. Det er jeg rigtig glad for at se. hun er simpelthen worst champion i spillet. Og en Lissandra-bane her. Men jeg tror ikke, det er gået så godt for de LeBlancs, vi har set.
Ej, men de har alligevel smeltet en del mennesker. Vi så, vi havde jo Duken før. Mm. Rigtig godt spillet. Ja, der var hun kold, stod helt stille ind i bussen uden liv, mens den anden klon der, den blev væk. Det var rigtig, rigtig fedt spillet. Så har vi de Aurelia band her. Tror du, at urintrollen, er det Jungle Volley igen, vi har? Det kan sagtens være. Og Graves ryger ind som band. Det har vi heller ikke set rigtigt. Han er så heller ikke rigtig blevet valgt, kan man sige. Det kan være, at de har været inde og studere hinandens match history en lille smule, mens de har siddet her og ventet på, at... Ja, det er to hold, der ikke har mødt hinanden. I princippet, det ene hold er været lower bracket i et par games, og det andet hold er lige røget i lower bracket. Ja. Altså, det her kunne blive en rigtig, rigtig, rigtig spændende kamp. Altså, det er jo meget... Altså, de røg ud til Swag, og Swag er favoritterne. Hmm. Det må vi sige, de er. Men Jason Marpans... virkelig godt spillet her de sidste to kampe. Selvom de blev aced to gange på en teamfart, så kom de tilbage igen, og de har det der CS Gold Lead, har de simpelthen haft i begge kampe, der har gjort, at det ikke har været noget problem, det der med, at de er blevet aced to gange. De har været gode i laning phase, og har ligesom taget kontrol i deres games tidligt, og så har de haft sådan rimelig frie muligheder for, hvad for nogle taktiske beslutninger, de skulle tage sådan at komme til midtgame. Vi ser en Jax nu her, i stedet for en volleyvær. Bedre pick. Mm. Jax er træls. Jax kan være rigtig, rigtig træls. Det kan være top Jax, og så vi stadig ser der volleyvær senere hen, men lad os nu se. Kalista. Ja. Rigtig sjovt og så karst, og så træls at spille imod. Ja, det er en fryd at se Kalista, specielt hvis det er en, som kan Kalista. Det er lidt unik AD carry. Bare det faktum, at hver gang du autotagger, har du mulighed for at lave det her lille jump. Det giver en lidt sjov form for autotag-metode, som er helt utraditionel i forhold til alle andre champions. Så man skal kunne den her champion for at spille den godt. Rigtig meget, og hvis man nu ser, altså når man spiller hende med Hurricane, så har hun jo hendes lille spydeskud, der hun kan fyre af, som hun får meget hurtigere. Mm. Hvilket bare gør hende ekstra træls. Sevier Jax combo. Den træls, fordi Jax kan i for allerede en meget attack speed agtig hero. Hvis han får Sevier's ult oveni, så kommer han altså til at gå ondt. Ja. Og har selvfølgelig et godt leap til at komme ind, men det har tit svært ved at ramme det her stun i form af hendes Counter-Strike. Ja. Sevier Ultimate on the hunt giver ham altså ekstra mulighed for at få ramt dem. Seraph valgt som midlaneren en mage, som gør rigtig, rigtig ondt. Har en forholdsvis sikker lane, fordi han har rigtig god range, men igen er i mange situationer immobil, så man skal være god til at positionere sig. Bliver man initiated på, at der er ikke noget escape. Så man skal sørge for at være den her det her artilleri i baglinjen, der står og ligesom skyder ind over flokken. Og bruger sig på den måde. Så det han skal passe på, det er sådan noget som spyd, så lige pludselig at den lige ikke flyver i flæsket på ham. Men ja, skal generelt bare holde sig i. Vi har faktisk også set de her gange, vi har castet en Nidda Jungle er rigtig, rigtig træls. Mm-hmm. Vi har set det før, og det har virkelig skalet godt for holdet. Altså hun kan virkelig komme op og gøre en masse damage. Helt sikkert. Og så ser vi en Leona nu. Vi har en Gnar top, går jeg ud fra. Jeg kan ikke rigtig se, hvad det skulle være. Hvad synes du om ham? Han er lidt en speciel hero, nemlig. Ja, fantastisk hero. En lige da han kom ud, var det en champion, som mange ikke mente, at han ville ramme competitive. Specielt Riot selv sagde, at det her det bliver ikke en competitive champion, en vi kommer til at se i LCS eller i turneringer. Egentlig fordi, at hans energibar, hans ragebar, den er meget tilfældig i mange steder. Ja. Så det kræver sin mælk at kunne ramme det tidspunkt, at du skal være i teamfight, når du har din maximum rage, så du faktisk kan udnytte din mega nar. Men kan du det, kan kæmpe du ramme, nar. Så er han sindssyg. Ja, hans ultimate er rigtig, rigtig stærk. Og vi ser en Riven også. Riven er fantastisk. Riven er et super fedt pick. Det er lidt et hit and miss champion, og specielt over for Gnar. Gnar er en af de champions, der godt kan holde ham lidt i en arms længde. Og det er en af de ting, Riven helst ikke skal kunne. Han skal kunne komme ind hurtigt og bruge sine abilities. Gnar har det her jump, han kan selvfølgelig gå væk, og han har range-fordelen i lanen. Men igen, en Riven skal altid bygge offensiv. Det hjælper ikke at bygge defensiv Ryzen på Riven. For eksempel hendes shield, hendes E, den scaler på AD. Det vil sige, yeah. Det hjælper ikke at bygge noget defensivt, fordi du får det defensivt af din AD. Så hvis Riven kommer en lille smule bagud, får han måske en svær lane, men får Riven en god start, så kan det straight up win game. En Riven, der kan være så ustyrlig. Og så har vi jo min main lige nu. Vi har Braum, som er min
som er min main champion. Mm. Jeg elsker ham. Jeg synes, han er fantastisk. The heart is the strongest muscle. Yes. Er det skægget? Det tror jeg. Det synes jeg, der cykelstyrsår skal ikke holde op. Ham er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg synes, han er sjov at spille. Og det der med, at han kan jump hans wall og hans ulti der, det er altså rigtig lækkert, hvis han kommer frem i teamfighten, står foran ved den wall der. Den wall der kan absorbere utrolig meget damage, samtidig med, at han kan tage et helt team og så knock det op, mens de andre ligesom får chancen for at bøste dem ned. Lige præcis. Også den der passive der med, at har han et enkelt auto-attack på, eller en ability, så er det altså bare med at få de auto-attacks ind for resterende holdkammerater. Og det Sevir burde have været i god stand til at kunne få ramt dem. Kan de ramme det på Kalista tidligt i lanen, så kan det hurtigt skabe gode plays fra deres side af. Helt sikkert. Så har vi så Leona og Kalista mod en Braum og Sevir bot. Hvem har stærkest chance for at vinde den der, tror du? Ja. Early gamet vil jeg måske give til Braum Sevir. Jeg synes, at Sevir early game er en noget stærkere champion. Boomerang er god for allerede level 1 af. Den er rigtig stærk. Hvis den rammer både på vejen frem og på vejen tilbage, så skader den rigtig meget. Men, det er faktisk en af de stærkeste single attacks, der er League of Legends. Ja, lige præcis. Så rigtig meget damage output der. En anden ting er nok, når vi kommer til level 6, så tror jeg mere, at vi skal give den til Leona Kalista. Kalista er lidt et krav for hende, at hun har hendes første item færdiggjort. Om det så er Hurricane, Blade of the Ruined King ser vi også rigtig meget som det første item, og så Hurricane. Men det er ligesom der, hun begynder at blive stærk. Også der, at parringen mellem de to, Leona og Kalista, med synergien med ultimates, kaster Leona ind i modspilleren. Sunflare. Det er et rigtig fedt kombination. Man kunne faktisk også godt bare kaste Gnarr ind, hvis han er mega nok. Bestemt, men du tætter altid med din support i alle situationer. Jo. Når du tætter med en anden end din support, så altså, kommer du til at stå dårligt i lanen. Så du skal altid som Kalista tætter med din support, for ikke at komme helt håbløst bagud. Så har vi en Ahri mod en... Hvad er nu? Ja. Fucked up navn også. Ja. Hvad siger du det? Altså, jeg kan rigtig godt lide Ahri. Hun er rimelig foxy. Ja. Hey, wordplay der. jeg vil sige, at Ahri er nok en af de champions, der har den højeste banrate lige pt. Af god årsag. Ahri er super, super stærk i sig selv som en 1v1 person, men har altså også rigtig, rigtig meget at sige i teamfights. Også imod en champion som Seraph, som igen nævnt meget stationær. Og skal være det her artilleri, der er det altså nemt for Ahri at komme tæt nok på ham. Så Ahri skal selvfølgelig juke lidt skillshots i starten, men rammer hun jump og Seraph, så ser det altså rigtig, rigtig skidt ud for hans vedkommende. Jeg tror også, det er derfor, han vælger heal og ikke igniten. Han vil stå langt tilbage, og hvis han bliver initiated, så skal han have en eller anden form for get out. Ability, der kan get out. Det skal være hans heal her. Så har vi en Nidda Jax. Nidda, som vi har set, er en utrolig stærk jungle. Hvis hun får et kill rimelig early, så bliver hun utrolig træls. Mm. Hun er rigtig hurtig, og hun har sin speed rigtig træls til ham. Mod en Jax, som også, jeg synes også er rigtig, rigtig træls. Altså de der jumps, han har sit stun. Han har Sivir's ulti lige pludselig. Mm. Hvis det er en teamfight, så begynder han altså så går rigtig, rigtig ondt, hvis han popper sit ult. Ja. Grunden til, at det lige er så ekstremt stærkt lige nu, det er, at hun har den nye tilføjet mekanik i 4-patch, der gør, at når hun kaster et spyd og rammer et target, så resetter det hendes cougar-form. Så førhen så tog det der 5 sekunder typisk at lave en rotation, hvor du hedder cougar-form ud og spear, og så tilbage i cougar-form og lave damage. Det kan du altså gøre på 2 sekunder nu, hvis du er i cougar-form, hopper ud, kaster et spyd, så resetter din cougar-form abilities. Ja. Og det er derfor, hun har nok den hurtigste clear speed, der er i jungle lige nu. Hun kan tage crap på et sekund, for eksempel i river, så hun har troende meget kontrol. Og hun har også okay ganks, hvis hun rammer det her spyd, og hun kommer ind. Så, og hun er hurtig, når hun er i catform. Ekstrem mobil. Så hun kan være over hele mappet. Hun har mulighed for at trade rigtig godt, og altså, hendes clear speed, den er altså virkelig, virkelig formidabel. Rigtig ved. Vi skal bare lige... er på vej in-game, så loading screen er det sidste, der står i vejen her for Constellation Final også. Det bliver utroligt spændende. Jeg tror, det er to hold, der har spillet rigtig godt, og man kan også se, Bordersen er lidt ved at være deroppe af nu, hvor det, altså, vi har en Diamond Sevir her, så er der så godt nok fuld on Diamond Bot, men det er,
det kan godt være rigtig, rigtig, rigtig spændende. Mm. Vi fik ikke rigtig set keynote de andre spillers vej i upper bracket, før de mødte Swag. Og der så vi en dominant forskel. Så jeg ved faktisk ikke, hvor godt de rent faktisk spiller, eller om de har haft en forholdsvis nem vej i upper bracket, har været heldige måske med deres modspillere. Fordi de skal spille over deres egen borders, for at de skal klare det her godt. Keynote har været... rent på statistisk set skal være ham, der virkelig skal være carrying, også når han er i en AD carry position, og er den højst rangerede spiller. Ja. Det fik han altså ikke lov til mod Swag, men det skal han ikke. Altså have lov til nu. Ja. Det bliver spændende, det er jo det, jeg sagde. Ari er foxy. Mm-hmm. Ja, det kunne godt blive rigtig spændende. Jeg glæder mig meget til at se botten. Jeg glæder mig til at se Kalista eller nogen af Brown Sevier, fordi Kalista er ligesom... Hun er fandme godt nok crazy lige nu, og ofte bandet. Det gjorde de så ikke den her gang. Det gjorde nok, at de gik ind og valgte Kalista her. Mm. Så Guitar mod Jinx in my pants. Pants? Ligesom Pantheon. Ja. Det er fantastisk. Det er skide godt fundet på. Hvis de selv har fundet på det, kan man sige. Også det er spændende på at se, hvordan det går for Jax i junglen. Han er ikke kendt for at have super gode clear. Hans ganks er også lidt afhængig af, at han kan kombinere sin Q og sin E for at få det her stun, som kan i nogle situationer være nem at juke. Så han skal være sneaky, når han kommer ud af sin egen jungle og vil ind og have nogle ganks. Han er notorisk for at være en af de bedste late game brawlers. Late game, fuld 6 item build, er han nærmest umulig at trade med. Hans lifestyle er meget, meget, meget hurtig, hvis han får det her, hvis han får de der 6 item builds. Mm. Og kan bygge rigtig tanky, men stadigvæk have ekstremt meget damage, kun med måske et damage item. Så Hvis vi lige skal snakke lidt om Kalista, fordi hun er ny, og det er ikke sikkert, folk ved, hvem hun egentlig er. Hvad er det der for en streg, der er mellem Leona og Kalista lige nu? Hun starter med et item, som hun kan bruge til at tether til en af hendes teammates. Når hun tether med sin teammate, så giver hendes abilities lidt ekstra. For det første, det aktiverer hendes ultimate. Hun kan nu, når hun er level 6, kan hun kaste med den, hun er tetheret med. Det vil sige, hun kan faktisk tage Leona og kaste ind i en teamfight, hvilket er super favorabelt for dem. Ydermere så er der også den mulighed for, at hvis hun auto-attacker en modspiller, så får de et lille mark over hovedet. Hvis så teammaten også auto-attacker, så får du altså bonus damage. Det er ikke super fantastisk med en melee support, for det er svært for Leona at få auto-attacks ind, men ved de her all-in initiates, hvor de attacker det samme target, så har de altså rigtig meget burst potentiale. Hendes trademark er jo også det her med, at hun kan hoppe rundt. Hun er meget mobil, og med Ruined Hurricane, så kan hun altså stack en masse af de her spears op, som hun så kan poppe med sin el. Det virker lidt ligesom Twitch Poison, bare med spyd i stedet for, som jeg kan se, hun er i gang med at kaste på minions nu. En af de ting, som man sjældent får snakket rigtigt om, det er, hvor meget kontrol det giver omkring Drage og Baron, når det kommer lidt senere i gamet. Smite har altså ikke noget at gøre mod en Kalista, som har fået lov at fyre en hel rotation af. Hun er meget baseret på attack speed, og hvis hun får 30 spyd på en Baron for eksempel, så kan hun sagtens give 1500-2000 damage i et E-burst på Baron. Og det betyder, at hun ene alene kan outsmite en modstanders jungle med at trykke på en knap. Så hun er rigtig, rigtig stærk. Initiate her, de får level 2 meget, meget tidligt. Misser desværre sin Q, så får ikke helt den damage, men det får altså rigtig, rigtig, rigtig meget skade på Keynote. Det bliver rigtig, rigtig spændende at se med hensyn til CS, når Kalista er simpelthen et helvede at lane imod, fordi hun bare springer rundt som en psykopat. Mm. Der er CS nede i... vi har en Jax, der meget, meget, meget tidligt prøver at gank her. Allerede level 2. Han skal altså passe på, han tanker rigtig, rigtig mange minions. Counter-Strike kommer op her. Den er altså stoppet nu, men jeg tror ikke, de kan få det sidste auto-attack en flash fra supporten. Men det efterlader altså... Kalista en lille smule alene har poppet stunnet her. Landbo tanker rigtig mange minions, selvom han har shieldet op og er nødt til at disengage. Minions har altså været den største faktor, de har givet rigtig, rigtig meget skade. God trade frem og tilbage, men det ender altså med, at alle må bakke ud. Der er altså brugt to flashes, venligvis Kalista og Leona, en exhaust og ydermere flash exhaust. Det virkede ikke, som om der var ordentlig kommunikation mellem Browns, Sevier og Jax. De skulle have gået frem, da Jax han var der. Jax måske holdt lidt tilbage og ventede til, at de var deroppe, fordi der var ingen ward. De havde ikke set Jax komme. Nej, lige præcis. Ulempen var der, at der var rigtig, rigtig mange minions, så det betyder ekstremt meget i de lave levels. Der er det, du snakkede om med charmen på midlanen. Lige præcis. Kom ind og få den charm, mens Wrath er mere sårbar, når hun står stationært.
så kan du altså virkelig udnytte det og, og lave noget effektivt stress endnu en gang initiate på den. Godt spil, Shield og Keynote, sørg for at ikke blive stunnet efterfølgende. Mellemtiden et lille en trade ind i ind ved frokken. Køligt spillet af Nidalee er en okay trader, fordi hun har meget burst damage, men bare altså ikke. Hun har også double buffen nu. Ja, lige præcis, men bare altså ikke en champion, der lader sig kæmpe altså i early game, kan altså også give rigtig meget damage, så men lige ind og drille lidt. Hvad ser vi her? Jack får smiter, det betyder, at han spotter Petrix, har så altså ikke ramt spæret endnu, forsøger at ramme den her, gør han det, så viser han Kugelform, synd for ham. I mellemtiden botlane endnu en gang offensiven her, Keynote sørger for at holde afstanden, men Lambo tager rigtig meget skade, poppet her, kunne måske være nok til, Lambo overlever lige præcis, og Keynote sørger for at holde de resterende tilbage, Boomerang, rammer heldigvis begge to, og det vil sige, at damagen bliver splittet, for reinitiate, det er kølet af beta det her, men jeg tror helt sikkert, det er en rigtig beslutning, til at bakke tilbage på grund af minus til nogle gange. Sindssygt trades i bunden indtil videre. Hold da op, mand. Det var så tæt på første plads, som du overhovedet kunne komme. Peter, han overvejer virkelig den her. Vi har set, hvor offensiv han har spillet. Han har spillet her, rigtig, rigtig offensiv. Oh god. Der er ingen af dem, der trækker sig her. Der er ingen af dem, der har trukket sig endnu. Der er så mange minions, de mister ved det. Og XP-mæssigt, så ingen har lyst til at bakke tilbage. Men det går så meget, meget hurtigt ind i det. Kalista har så sit heal, kan man sige. Sevilla har brugt sit. Mm. Så der har hun, der har Kalista og Leona fordel. Helt bestemt. Stadigvæk også lidt HP. Ikke meget på Leona, som skal passe på med initiate. Men stadigvæk. Kalista står fint i lane lige nu, og begynder altså at skabe sig en væsentlig CS-fordel. Ja, det må man sige. Det gælder sådan faktisk for rødt hold næsten linjen over. Hmm. Ari er foran, Nita er foran, og Gnar er foran her. Så ingen first blood, ingen turret, 6 minutter, allerede 1000 guld forskel. Det er altså markant. Men lad os nu se, det kan jo være blot hold for det her first blood. Det er jo 400 guld, de lige pludselig får der. Hmm. Så kan man sige, så er de i hvert fald tilbage i spillet. Hmm. Toppen har ikke været meget fokus på. Spøj spyd, men virkelig pres på Duke Q herovre. Det her spyd, det kunne måske godt være divet. Nu skal han dog passe på, at det ikke bliver stunnet. Sørg for at flash ud derfra. Der kommer den store knar. Den passer jo klar. Har lige præcis fået ultimate, og det betyder, at han kan sikre sig det her kælder, de kan bakke ud med lav health pool, men de var gode til at dele skaden. Mm. God flash ud her nitterlige. Baitet alle kulde af for Riven. Og så og så var det altså sådan en sårbar Riven, der står under turret. Helt sikkert. Hvis Riven havde level 6 på det her tidspunkt, så var i hvert fald Nita død på grund af ultet, Riven ville så have haft. Hvor Gnar så allerede er level foran, fordi at han har mere CS, han har været inden der, hvor det sker, og Riven har været så stå lidt tilbage på grund af Gnars range. Ja, det er præcis. Det har været setup for Gnars vedkommende, har sørget for hele tiden at holde lane under pres. Så det var nemt for Nita lige at lave to-mands tower dive blot efter 6 minutter. Det er rigtig, rigtig solidt. Og de har næsten taget tårnet derop, kan jeg se. Det er virkelig, virkelig tæt. Kalista har ikke været tilbage nu, og det bærer nok lidt præg af, at lane går lidt imod deres fordel. Er tvunget til at farme under turret, men det ser også okay ud. God assistance med Targon til Brace fra Leona. Hun må også efterhånden nok til BF Sword, tror jeg faktisk. Hun har nok til BF Sword, og så i hvert fald en pot efter det. Mm. og hvor Sevilla har købt... hvad fanden er det, der hedder? Det kan jeg ikke huske. Executioner's Calling. Average Blade, fuck. det jeg kunne heller ikke huske det. Det blev slettet for en halv år siden, jeg tror. men ja, hun vil have Static Shift. Forstår nok core item på Sevilla. Det hun skal bygge efterfølgende er Infinity Edge. Og det bliver et svært item for endnu, under en lille smule bagved lane. Men det synes vi faktisk, at Nita faktisk går ned og hjælper, fordi Kalista skulle tilbage. Så Tower ikke bliver pushet, fordi Leona kan simpelthen ikke holde det alene mod Sevilla og Brome. Ja. Men det er gældt. Nidalee, super mobil, kan hurtigt komme derned, mister ikke meget tid på det, kan hurtigt komme ind igen og sidde til at give blå buff til Ari i midlanen. Det ser så også godt ud for Ari derinde, har heller ikke været tilbage endnu, ingen af de to midlaners, og de sidder altså også på 2000 guld på Ari nu. Hun har så også mulighed for at lave noget shopping bagefter. Vi skal komme tilbage i lanen, meget meget tæt på at ramme level 6, og man kan se, at de gør sig klar til det. Fordi så snart de rammer level 6, så tror jeg helt sikkert, at de vil arbejde på initiate. Vi har så også Nita, hun står og venter. Der er kommet det kunne meget vel være nu. Der rammer vi level 6. Det er dog kun Landbo, men det er stadigvæk nok til at holde ham fuldstændig CC'et. Exhaust kommer ud. Og
smiten på Pritchix, det giver altså rigtig meget slow. Oh, der kommer reinitiated. Og det er netop fordi, at Kalista er ramt level 6. Ja. Double kill nu her. Det her, det er en det kongestart. Det bliver rigtig, rigtig, rigtig træls at spille mod Kalista. Lige så snart, oh, han var tæt på at blive mega nær der. Men det er det der med, du snakker om i starten. Han er meget random. Hvis han var blevet der, hvis han var blevet mega nær på det tidspunkt, så havde han jo faktisk haft muligheden for at kaste med sten rundt omkring. Og så havde personen nok været... så havde Riven faktisk været død. Mm. Men som du også sagde, han er meget random. Det er tilfældigt, og det er en... man skal have talent, hvis man skal time det. Spil den meget i toppen. Og rigtig god til at T-pinde, når jeg overhovedet ikke havde den. Oh, forsøg på stil, men igen, Kalista sikrer sig den her. De har ikke engang behov for smite. Oh, kill på artilleriet. Og Solacuse var igen og får det første kill på tavlen. Og fin situation for ham. Men jeg tror ikke, de tænker for meget over det. Missen support på at få dragen så tidligt. Det er et fint trade for deres. Der er en, der siger, hvis vi lige skal tage chatten. Nu er Gnar ved at bygge... Det ser ud som om, han er ved at bygge Triforce i hvert fald. Er det godt på Gnar? Bestemt. Gnar er en champion, der har både mulighed for at bygge damage eller bare straight up defensive stats. Fordi han er foran i lanen, fordi holdet er foran, så er der ikke noget problem med, at han bidrager med damage. Automatisk, når han er i Mega Gnar, så får han ekstra tank i stats. Han får mere armor, magic resist, og han får mere health. Så det kan være hans defensive stats, han får derfra. Så hvis han vælger at bygge damage, så Trinity Force er et godt eksempel, men så tror jeg, vi kommer til at se ham bygge tanky derfra. Det var altså kun to almindelige spyd på Brown, det der. Og han er altså i forhold til en tanky hero. Hun begynder at gøre ondt nu her. Hun har fået sit PF sort. Hun har købt... With Robo i midten! Flash charm! Heal! Solo Q! Hold rigtig, rigtig længe! Godt juke ud der! Man skal passe på ind under turret! Oh. Det er et problem! Solo Q! Holder tungen lige i munden! Det må man sige. Det var forhold til at blive stående. Det var godt spillet af midtlanden der. Og men også godt engage til Leona, at hun ligesom hopper ind over tanker tower. Det er det, når Kalista føler sig okay tilpas, så er det rigtig fint at roam for Leona, fordi det er hun en af de bedste champions til som support. Tårnet ryger her, men det gør Lambo altså helt sikkert også. Han tager altså måske ikke højde for de her E-stacks, og nu skal Kino passe på. Han har sit ultimate. Kan han komme væk derfra? Der kommer slowet. Spearet kommer. Det giver Skalle den... Heal for speed. Ja, heal for speed også, men Kino igen. Ultimaten giver ham altså rigtig meget mobility, og kommer altså væk derfra levende. Mister tårnet. Var det værd? Var det værd? Det var altså... Braum ultede. Inden, han troede, hvorfor brugte han ikke sin wall der? Han skulle have brugt sin wall på Kalista, mens han stod på tower. Ja, det synes jeg, han gjorde det lidt tidligere, så den var på cooldown lige i situationen. Jeg tror egentlig, de har sagt, okay, vi tager tårnet, og så offrer vi supporten, og det var også tilfældet. Og det var egentlig også det, så synes jeg, jo, det kan man godt acceptere. Et turret for et kill er sådan set fint nok. Men de mister højst sandsynligt deres eget turret på det også. Og så er det jo så kan det være en stor debat om det i hvert fald. Så er det jo ligesom... Kalista, hun er begyndt at gøre rigtig, rigtig, rigtig ondt. Det der BF sort. Ja. Et engage fra Leona der. Stun stacks begynder stille og roligt at passe på, og det skal altså virkelig passe på med. Tager jeg meget skade. Exhaust er dog op, og nu skal han altså CC så meget, der kan på Lord Beta. Det formår de altså også ultimaten fra Kalista. Men de er så nødt til at bakke ud her. Forståeligt nok. Igen, Braum, han stærke passiv der, giver stunnet og en god portion damage. Den er rigtig god. Det var det med at tage den der på ingen tid, snakket om tidligere spillet. Hun har så meget kontrol på det område, og det er også derfor, hun er på 39 CS, hvor Jax er på 21. Det gør også, hun er hurtig op i level, og se, allerede nu er hun i toplane igen, giver Duo store problemer. Ja. Han er også overextendet, han må ikke være så langt fremme, når han ikke har den vision. Der står to wards. Han havde faktisk set den i der komme. Ja. Men Pritchix igen, super mobil, så bliver altså ikke noget at blive reageret. Men Pritchix har vi også set som var i sidste spil. Altså han er virkelig den person, der hopper ind. Lidt for meget nogle gange måske, kan man sige. Han døde til en turret et par gange, fordi han blev hugget af Thresh. Han vil meget gerne de her fights her. Hele tiden fight. Tag chancen for at vinde. Helt sikkert. Landbo i store problemer. Og så lige at flash væk derfra underhånd endnu en gang. Så er det virkelig bare for at holde Kalista på lang afstand. Men det nærmer sig altså. Der kommer han er altså også en del efter Jax her. Så selvom han kommer og bidrager lidt, så bliver han altså selv i store problemer nu. Bender misser sin charm. Har stadig et par charge på sin spirit rush. Men jeg tror, de vælger bare ud for. Nej, rigtig, rigtig godt stun for Lord Beta. Han tager turret damage, så han skal fremad nu. God Kalista ulti stopper den akro, der er for tårnet. Og han når lige præcis at blive smidt. Jeg kom væk lige præcis. Han havde akro. Så havde skiftet til en.
rigtig godt. Og ballsy move af Lord Beta der. Det var han havde sagt til sine teammates på det tidspunkt der på TeamSpeak eller på Skype. Vi gør det her pis. Nu går vi all in. Det lykkedes. Han havde Kalistas ult til at komme væk med. Tower Nord så skifter alligevel. Han når lige præcis at komme ud ind Tower Nord skyde på ham. Ja. Rigtig godt spillet. Ja, det er spidse. Puha. Det ser godt ud for det som er fans, men det ser altså ikke særlig godt ud for Brutal lige nu. Det gør det ikke, nej. Altså det, vi har mid lane, som har de to kills, som også er sådan rimelig med i CS i de andre lanes. Det er ham, som skal ligesom begynde at roam lidt, måske. Vi har faktisk kun set ham midt. Og Raven er i store problemer mod Gnar. Ja. Gnar er to levels over ham lige nu. Fordi han har bygget damage, så kan han trade sig effektivt. Han skal passe på Urins rolle nu. God slow for hans vedkommende. Men DQ har altså også meget mobility. Mega nej, ikke lige på min nærheden. Dejligt jump over hans egen minions, som giver ham et ekstra hop. Og giver ham altså ekstra afstand. Og kan altså stille og roligt trække to mand i toppen. Og to kan i stedet for pushe midlane, hvor Seraph han ikke lige helt er på plads. Ja, han er så nu. Og han er svært ved at holde sig ved tårn her. Nu er der jo to initiates væk, så han har mulighed for at klare minions relativt okay. Og redder altså tårnet i et par sekunder nu. 20 sekunder til dragen. Ja, Kalista har lige wardet. Ja. Der er wards fra begge hold, men sådan rent vision-mæssigt, så giver Scrap altså utrolig meget omkring drage. Den okay. Er op, når dragen spawner, og den giver movement speed her omkring. Giver den mere vision end almindelig ward? Måske. Det er vi ikke sikre på. Når det er lige færdigt med at fight, så tjekker vi altså. Det tror jeg, vi kan. Lad os lige se. Ja, det gør den. Det ser ud som om den giver mere. Nej, jeg ved det ikke. Man ikke hænger os op på noget. Men altså, det gør, at du har den her movement speed, og du har generelt bare dragkontrol på den bekostning. Og det er fordi, de forsede spiller tilbage ind i midlanen, faktisk i form af to kills. Så havde de altså 100% kontrol det her. Og det bliver højst sikkert også tårn mere. Unitrollen, du skal altså bare væk. Skynd dig. Urin, trollen, løb! Urin-trollen. Ingen mulighed for at defende det her tårn. Højst sandsynligt heller ikke nogen mulighed for at defende det næste, nu hvor han tog så meget skade. Og Brown prøver at gå ind og få dem til at fokus ham, men der sker... det gør de så, det tager jeg ud. Lige præcis. En god ultimate for hans vedkommende, men igen, en fra Kalista. Kalistas det er så meget damage. Og hun er allerede ved at bygge Hurricane. Ja, lige præcis. Og det er så meget damage, der er svært at regne ud. En gold lead på 10.000 her efter 16. her minut. Det er den største, vi har set, tror jeg. Jeg tror, det er tæt på, i hvert fald så tidligt i spillet. Og de går bare ind og stjæler blå, fordi de har simpelthen så meget kontrol over det, de laver. De har også 5 turrets til 1 nu. Det begynder at se svært ud for Guttar nu her. Ja, det gør det. Jeg har svært ved at sige, hvad det er, der skulle gøre, de kommer tilbage i kampen. Unitrollen har selvfølgelig et solidt late game, det samme har Seraph. Men Unitrollen er så level 8 nu. Han er lavere level end hele modstanderholdet. Han kommer ikke til at have de ice, han skal. Han har 26 CS på 17 minutter. Det er altså ekstremt lavt. Det er meget, meget, meget let. Og det betyder så, at han har kun 20 minutter, ice, det er en jungle ice. På 20 minutter som en ADC, der skal du ligge. I hvert fald som ADC skal du ligge på de der 150-180. Ja. Hvis du spiller rigtig, rigtig, rigtig godt. Jeg ved ikke, jungle kan skifte meget. Fordi det kommer meget ind på, hvem du spiller. Og om du har chancen for at gå i en lane på et eller andet tidspunkt. Det... Så skal man kompensere for assist eller kills. Ja. Men det har han desværre ikke gjort. Men ja, en god tommelfingerregel, det er 17 minutter, det er 170 CS, det er pro-spillernes strategi, og ja. Det er pro-pro. Det er altså, det kan jeg aldrig nogensinde råbe. Han spiller bare urin-trollen fuldstændig stasket ned af, hvad hedder det, Ari og Nita, der rammer perfekt i sit spil. Og der hvor han skal hente sin CS nu, det er en jungle, han ikke ejer længere. Den er overdraget til det røde hold, og de har fuldstændig wardet den til. Og en mobil champion som Nita Lee kan hurtigt sige, okay, han er herover, og så hurtigt komme over og assistere. Så kontrollen er fuldstændig på Jinx in my pants side af. De har pushet alle inner turrets nu, de mangler den sidste nu. Leona, hun har pushet dem der en lille bitte smule. Jeg tror, de får lov at tage den uden problemer. Vi har faktisk Brown, der bevæger sig op for at få lidt vision og to i midten. Baron, ja. Så det er allerede de seks... Vi har en Ari her, der er på vej. Der sker noget nu. Wow. Godt spottet. Ja. Bentner. Sikkert at kill mere til Kalista, som er altså på 6-0 lige nu. Det er skidt at stå derinde, og det var Sunflare lige ansigtet på en TV, der også bare smelter.
dig! Eller vil han bare offre sin support? Det er spørgsmålet. Jamen, det er vel supporten, der bestemmer, hvor han skal flyve hen. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Han vælger sig. Ultimaten fra Sirath giver lidt spredt damage. Lambo dog i to problemer. To auto-attacks. Sådan. Rigtigt, det var et ult, det var helt klart det værd, fordi hold da op i Narvi, jeg tager meget damage på det der. Og det var faktisk Bjorn, der fik killet. Uri 12 prøver. Ja, og det er jo fuldstændig umuligt at fange Kalista, når hun bliver ved med at hoppe fucking tilbage. Yep. Pisse irriterende tjern at spille imod, og Lord Baton holder lige overleve igen med ingen liv for hovedet. Den mand har så styr på sin egen health pool. Kommer så lige til ramsen. Nej, please nej. Der er ingen mana, der har enet liv på nogen af dem. Så, ult, Riven. Der kom ulten. Kalista. Ej, ja, det er synd for Riven. Men igen, det er sindssygt godt spillet, Jona. Han kender sin angrat, så ved han, får den stun, når han har sit W aktiv, så har han så meget armor, at ikke engang en Riven ulti kan dræbe ham der. Nej, og de ved, at Riven har ikke haft nogen kills overhovedet. Riven har faktisk ikke engang et færdigt item endnu. Nej. Så ja, Trinity færdiggjort på eBay nu. Det betyder også, at han har typisk nok damage, som overrasker folk. Det kan man også se et landbog nu her. Store problemer. Nødsaget til at benytte sig af exhausten, bare for at komme væk fra den her situation. Ja, exhaust og slow for Brahma, det så bevæger du næsten ikke. Så eBay 100% kontrol på den her top lane. Han ligger på rigtig højt CS-antal, 170, men jeg så fik han permanent har været for og lagt så meget pres derpå. Så der har været 100% kontrol på alle lanes egentlig fra rød hold af. Blåt hold har nærmest ikke fået ben til jorden på det her. De har to kæld på midterlanen, som har spillet ganske okay. Ja. Men ellers så... det er igen Jinx and my pants, der streamroller det her hold. Det så vi også de to sidste spil. Mm. Så. De er også favoritter til at stå i Grand Final. Det er de, sammen med Team Swag. Mm. Når den er slut, vi går ud fra, at det er Jason Marfans, der ligesom vinder nu. De er favoritter i hvert fald i det her spil endnu. Og prøv lige at se den der Ari damage. Det var halvt liv på Jax, og nu kommer Engage fra Leona. Og de tager simpelthen bare supporten, fordi det var ham, der var tættest på. Yeah. Altså, det er sådan lidt under, hvem nu. Det, hvem er nærmest? Og ja. De er så bare tvunget til at afvente og bare ind at tage imod. Kan de pusse ind til en hippeter turd? Det er spørgsmålet. Det kan de godt. Det er vælger i hvert fald at dive og Leona i frontline nu her. Forsøg for... Og Ari går faktisk ned til Sibir. Ja, Ari dør til turd, og det er det, der sker engang imellem. Ultimaten her. Leona ikke rigtig noget target ind under turd. Men kan altså tank hele vejen ud, siden at de kommer sikkert i land. Ej, hun skader meget, Kalista. Men ja, de kan godt dive, det bliver til 1 for 1 der, og det er ikke værd for dem. Men igen, de får taget 50%, lidt over 50% af tårnet. De kunne lige så godt forsøge, fordi hvis Kalista havde poppet sit ud måske en lille smule før, mens de var på vej tilbage, hvis det var klar, det lå jeg ikke lige mærke til, så kunne de godt have fået... Hvad er cooldown på Kalista? Synes man, den er meget hurtig, den er allerede halvt færdig. Ja, ultimaten. Ja. Ja, det er ikke en af de større cooldowns. Så hvad? Vi kan da kigge. 32 sekunder nu, så det har været sådan en 70 sekunder. Ja, noget af den stil. Ja. Hvis vi nu tager alle i høres, nu er der lige sådan en lille stilperiode her. Dit yndlings alt. Min yndlings alt. Dit yndlings alt. Har du ikke sådan det? Min yndlings alt. Er det et svært spørgsmål? Ja, det tænker jeg lidt. Jeg tænker, det må være badekarret, der var dit. Ja. Ja, badekarret. Nara er altså også en mulighed. Men et generelt skillshot, Lux har altså også været en favorit. Jeg synes, altså, fantastisk. Jeg ved ikke, mit ult, det må være... jeg tænker det, jeg tror faktisk, mit er Lux, fordi det... Jeg har spillet hende en del midt, og hun er mega sjov at spille midt, fordi hvis du får dit rigtige CD items, så kan hun gøre sådan her rainbow hver 45 sekunder. Ja, ja. Og det er jo åndssvagt, og hun kan gøre det hele tiden, det er simpelthen fantastisk. Ellers aldrig, faktisk, med hendes jump. Lige sind. Altså også et godt bud. Dragon Kick har altså også nogle fede mechanics. Ja. Det ser fantastisk ud. En kølig Baron her. Nu kan vi se Kalista, hvor hurtigt hun kan afsmite den her. Ellers er ikke rigtigt at gøre det, men altså havde sin E klar med 1000 damage. Men der blev vores smite. Ja. Sirath forsøger på steal, men igen, split sekundet for sent. Ja. Har ikke været så heldig med sit ultimate. Har fået et enkelt kill. Ja. Omkring landing-fasen.
på det, men ikke noget yderligere. Så jeg tror, at de backer ud nu. Nej, så er det for at holde den her top pushet. Men så kommer, får vi til at se det endelige push, måske. Ja, nu har de Baron, så nu skal de ind have fat i en af inhibitorne. Mm. Det kan ikke... jeg tror ikke, Blue Turtle det er out. De har simpelthen... Kalista er jo en killer lige nu. Mm. Og der bliver for hun slået Jax. Ja. Så han har lige til sin teammate. Kommer spydet. Det er på Brown. Det bliver blokeret. Altså, det er svært for blå hold lige nu at tølle, når det andet hold har så meget damage, som de har. De har en Baron buff, de er rimelig meget foran, så er det altså svært. Nu skal vi se, jeg kan se toppen, der er en rigtig stor minion-klump top her. Jeg ved ikke, jo, blå hold har set det, men ellers så må de jo team up med det, tror jeg, det er det, de er i gang med nu. De skal passe på det poke, der er. Spyd er et fantastisk redskab, når du skal siege på den her måde. De kan egentlig bare tage det stille og roligt. TP på den forreste minion betyder, at der ikke rigtig... er noget tørt, der rigtig gør noget skade. Og nu kan de altså tage tårnet og efterfølgende gå offensivt. On the hunt for Sevilla. Går de ned? Tror du, de går ned og tager Nexus? Nej, det gør de ikke. De går op og prøver at se, om de ikke kan conteste toppen. Ja. Ingen grund til at overextende i den situation, de er nu. Der er relativt lave spawn timer, så jeg tænkte, så hvis de begynder at tage en lang kamp inden omkring Nexus turrets, så får de det altså svært. Nu har vi altså også næsten en 20.000 gold lead. På rødt hold. De hashtag oppe bakke beskriver meget godt blås hold følelse lige nu. Kino, de store problemer. Kalista helt nede i baglinjen, men han får altså ikke rigtig noget fokus, fordi alle bare er i retræte. Nu er til at hoppe ud af turret range. Meget, meget tæt på at fange Ribbon, og der ser vi altså pop damage endnu en gang. Double kill til ham. Bliver det triple kill? Det gør det altså. Og det her, det kunne meget vel være det ace, der afgør den første kamp ved den her BO3. De har en masse minions med ind. Og der er de har 10 sekunder til Brown spawn og 15 sekunder til Sevilla spawn og så. De har GG til blå hold og til rød hold. Virkelig, virkelig godt spillet, men ikke godt nok. Nej, det gik hurtigt stærkt for dem. Deres lanes virkede ikke rigtig til at fungere for dem. Riven var på røven fra starten af. Bot kunne måske have fulgt en lille smule med, at de havde Jax gank i level 2. Og så vi det der, hvor de trak sig fra hinanden med ingen liv. De blev ved med at stå nede ved turret. Der var eddermame også meget, meget, meget tæt på first blood der. Ja. Men ja, igen. Hvis man bare kigger på pink banefacen. Som sagt, Riven blev counteret i toppen. Serath bliver altså også counteret i midten. Bliver outplayet den her eye. Og botlanen snowballede bare så meget med Kalista. Junglen var altså også presset på grund af det her aggressive lead pick. Så allerede picksen banefacen, der så det altså ikke særlig godt ud. Men det er jo tredjepladsen, det her. Mm. De ramte på tredjepladsen, og det de har vundet, det er jo så de her fem sportspladser. BO3. Nej, det er BO... Det er... Nå, ja, det er rigtigt, det er BO3. Undskyld mig. Jeg sidder og tænker, så er vi done. Nå ja, altså... Kalista. Fuck, det er de til at vælge. Ja, det er min tur til at vælge. Det står 3-1. Du tager Kalista, så var jeg nødt til at tage Nara. Men 4-1. Det var faktisk Ari, der var tættest på. Men ja, Kalista. Wow. 4-1. Kan jeg nå det? Vi har i hvert fald et game ved her, og så har vi 3 games. Jeg kan nå også lige som minimum i hvert fald. Jeg tager det næste. Ja, så siger jeg, så må du vælge først fra nu af. Okay. Så har du chance, Jeg har en lille... Vi mixer det op. Skal der rigtig penge på bordet nu? Nej, det er men jeg tænker, vi vælger det i Champions Select. Og hvis man vælger det i Champions Select, så kan man selv vælge. Så giver det 2, så er det dobbelt op. Ja. Okay, så lad os gøre det. Hvis man vælger den hero i Champions Select, man tænker, den person her kommer til at gøre mest skade, så får man 2. Hvis man først caller det efter, så giver det kun 1. Der skal gamble strenge. Alright, vi tager en super kort pause, måske en 3-4 minutter, og så er vi altså tilbage med game 2. Det synes som de fleste er klar i lobbyen. Vi tager bare lige en kort tissepause, og så er vi tilbage om et øjeblik.
Så er jeg tilbage. Jeg mangler lige min co-caster. Jeg kan se, han er lige på trapperne. Jeg skulle lige skrive nogle beskeder til nogle mennesker, så det er derfor, jeg ikke lige tog headsetet på. Og der har vi min co-caster. Vi er ved at være klar til sidste kamp. Måske sidste kamp i den her lower bracket finale, og efter det så kommer finalen jo. Det glæder jeg mig personligt rigtig meget til. Jeg kan mærke på mig selv, jeg er ved at være en lille smule træt. vi har siddet her i nogle timer nu. Kaster livet, dude. Men du har prøvet det et par gange. Jeg bliver simpelthen nødt til at skal drikke sådan en her, for ellers så kan du ikke nå dem der om bagved. Jeg tror de er kolde. Nej. Ikke rigtigt. Lidt koldere. Ud at bytte den måske. Ah, fuck det. Så sart er jeg sgu ikke. Jeg drikker gerne varm bøn. Men ja. Sidste mulighed for at tage under sidste game og komme tilbage her. Det er altså... Det skal siges. Guttar, der skal steppe op nu. Det bliver de selv godt nok ud til, eller så kommer de godt nok bagud. I skulle næsten have lov at se vores lille setup her. Vi har simpelthen bøndåser, vandflasker, x-ray-flasker, 2,5 liter cola, der ligger et sandwichpapir over hele. Man kan godt se, at vi har siddet der et par timer efterhånden. Ja, det ved jeg ikke, hvad jeg sidder og piller ved den. Ej, okay. Det skal, ja. Bearded Brothers eller Vikingerne? Altså, jeg er jo blåsøjet. Blåsøjet? Blåøjet. Okay. og lyshøjet. Mm. Bliver man ikke meget med viking? Jeg det var jeg, da var lille. Jeg kan ikke helt matche... Du skifter øjne. Ja, det gør ikke. Kan ikke helt matche ske. Det kommer. Varm burn. Det er fandme dejligt. Lad os se, hvad der sker i Pixen Bands. Indtil videre bands kun. Lysandra Graves, endnu en gang var også i sidste band. Faktisk fuldstændig samme bands, undtagen Nidalee. Nidalee var med sidste gang, men forståeligt nok, at de vælger band den her gang. Ja. Altså, utrolig meget pressure, der er beskabt. Bare på grund af det pæk. Men vi skal se en jungle fra Guttar, som er en lille smule bedre til at komme ind og få de der kills der. Det er simpelthen... det har været... altså nu har det været overall lanes, der ligesom har vundet i de her spil her, men... Det er junglen, det er ham, der skal ind og vinde de her lanes her for Guttar, tror jeg, hvis det er sådan, at de skal vinde det her. Ja, er det ham, der har chancen for at gå ud og hjælpe i lanes, og de har tydeligvis brug for hjælp. Ja, og også det faktum, at Rydtrollen har ikke været så heldig. Det virker til, at han ikke har en så bred champion pool, som i hvert fald passer til den meta, vi er vant til lige nu. Så han har haft nogle picks, som ikke har været så favorable for ham rent matchup-mæssigt. Vi har set Volibear og Jax fra ham. Ja. Ingen af dem har rigtig virket. Han er kommet bagud rent XP-mæssigt i hans eget clear, og har haft fokus på sin egen jungle rigtig meget. Men nu vælger han faktisk en Jarvan, og det kunne måske være... Det var faktisk ikke urin-trollen. Det var det ikke, men tror du ikke, den er til ham? Den er sikkert til ham. Vi har set en Kalista igen her. Den... Ja, jeg havde nok valgt ikke at valge Irelia, at vandet Kalista i stedet for måske, hvis jeg skulle bestemme. Fordi at Kalista er så træls at spille imod. Hun er, og det så vi også sidste spil, holdt op en masse damage, der kom ud her. Tør du call den nu? Ja, det er jo det. Altså lige sidste break. Jeg skal også lige tænke lidt her. Du får 2,5, hvis du caller den nu. Nej, okay. Fordi så kommer der en eller anden, der bare giver mega meget skade. Okay, vi venter med at call. Ja, og så er det Diana Jungle eller sådan noget, så gider jeg ikke sige. Så... Det bliver rigtig spændende. Nu har vi Solo Queue og Landbo her. Landbo, som vist nok er, som faktisk super har spillet support. Og Solo Queue, som har spillet ADC og midt. Enten er Solo eller Duo, der spiller midt, og så den anden spiller top. Okay. Og det er to hold fra LAN-festen, hvor vi sidder lige nu. Ved at være slut på tredje dagen. Der er en fjerde dag igen i morgen. Det slutter først klokken 3 i morgen. Så det skal nok blive... De sidste to picks. Jeg kunne godt forestille mig... De har en tendens til at tage nogle lidt atypiske picks. Og det kunne jeg sagtens forestille mig, at de kigger lidt på igen. Diana er ikke noget, man ser super ofte. Ikke noget, man skal afskrive som et godt pick, men... Lad os se, hvad de vælger. En Yasuo er træls. Det er det.
Og det har de været, det har de været. Der, vi har ikke set en Yasu, som ikke har spillet godt. Og nu en Riven også. Det er utrolig meget damage output, de har. De har utrolig meget... Det kan være, at de bare tænker, nu har vi banket dem her, det er to gange, de har banket dem. Må det være, ikke? Mm. Nu steamroller vi dem bare. Nu tager vi alle de damage, vi overhovedet kan komme i nærheden af, og så smadrer vi dem bare. Ja. Vi ser igen en volleyball. Det kan være, det er top. Han har teleporten. Ja, og Duke jo har taget smiten, så det kunne sagtens være, at de har valgt at sige, okay, vi prøver lige at rotere lidt i rollerne og åbne det op for det. Også fordi, at det kan være, at Duke er bedre til at komme ud og få de her, de her gangs, som lanesene så har haft brug for her de sidste par gange. Man skulle næsten tro, at der burde være en eller anden form for synergi mellem Duke og Solo Q. Jeg tror, de kender hinanden rimelig godt. Ja, det skulle man næsten tro. Så hvis de kan koordinere noget sammen, Jarvan set er et godt setup. Det er et træls setup på modstanderen. Mm. Det skal så nok der blive... er et knock up for Jarvan, og så er der set. Så det er et super setup. Det skal nok blive rigtig spændende at se. Hold da kæft, den her stol her. Det er altså ikke min racerstol, jeg har derhjemme. Det vil jeg gerne... Man skal sidde lidt... Man får lidt ondt i den øvre ryg at sidde på de her stole her, når man er vant til at sidde i sin... Jeg plejer faktisk at stå op og kaste. Gør du det? Ja. Det kan vi da godt prøve. Det er vi godt. Så skal vi lige have... Jo, men det kan vi ret, så det peger op af. Ja. Det er rigtig rart. Skal vi prøve at stå op lidt? Så er man sådan lidt mere energisk, og sådan du ved. Ligesom, men vi har skærmene står og bliver ved med at stå på den. Den kan vi også ret, hvis det er. Det kan vi på. Det kan vi gøre en game. Det kan vi gøre en game. Nu skal vi jo kalde den most damage. Ja, altså hvis du tør. Du kan også vente til senere jo. Vi har jo altså minimum 3 kampe må det være. At kaste. Ja, men... Jamen jeg... Sidder du, er det Kalista, Yasu, Diana, eller er det Seth? Det er faktisk Kalista Riven. For jeg tror, at Volleybjerg får kæmpe problem med Riven i top, og hvis han begynder at snowball, ja, men så er det er så også, damage. Det er jo kun, altså det meste damage kommer jo late game. Ej, jeg vil sige Kalista, for hun har 2 targets til lane, og generelt bare... Hvis du spiller lige du så godt, som hun gør sidste gang. Du caller den nu, Kalista. Ja. Vil du også call din nu? Nej. Du venter. Jeg er foran. Oh. jeg behøver ikke at bet. Ingen pro for dig. Nej, det er sgu ingen grund til. Wow. Du får 2 for mig, og jeg er ikke nogen for. Det kan jo så ske, at det er det samme, der kommer til at ske. Det er jo ikke engang. Det er jo måske Kalista, der laver det meste damage. Det var det sidste game. Så det var min 4-1 der. Men vi har igen en blitz på Lord Beta, og det var jo nogle fantastiske hooks, ja, vi så på ham. Det var op i toppen, multitasking. Ja. Hvad var det, han lavede? Han gik ind og ultede, og så bagefter så han lige der var en bagved og grabbede hende ned fik fra... Fik nok op, og så hookede lige derovre imens. Og... Det var han, der har vi set nogle rigtig vilde blitzspil fra hans side af. Ulempen for blitz lige nu, det er, at han står for en Leona-support. Og Leona kan sådan set bare placere sig sådan rimelig stødt foran sin egen AD carry. Og så er der ingen mulighed for, at Blitz har lyst til at hook, fordi hooker han Leona, så er det gratis initiate, han egentlig giver til modstanderen. Så har... Så skal hun bare smide sin sunflag. Lige præcis. På med sin W, måske gå på Blitz, eller send den videre, ikke? Og så har Blitz altså ikke særlig meget bidrag med. Nu er det ikke første gang, vi ser Corki ADC. Mm. Var det også Kino, der spillede ham sidst? Det kan jeg ikke huske. Det var det måske. Altså, han er jo heller ikke meta ADC. Eller... Både og omdiskuteret. Jeg synes, han er med til at se. Lige nu er det altså meget Sevilla og Graves, der er Flavor og Kalista, som skal være den sådan mere... Kalista er ny. Hun bliver jo nok en lille smule. Præcis, hun ryger nok lidt ned. Men tit, hvis man ser, at man gerne vil have lidt ekstra magic damage, og man måske laver en kombination, der handler meget om poke, så Corki er altså helt klart det bedste pick at vælge. Corki har... Men det er jo ikke særlig poke. De har jo ikke særlig meget poke. Det har de ikke nok. Så på den person passer han ikke ind, men fordi de har en set midlane og stadig har en AD jungler, så mangler de lidt AP, og der går han så ind og har en smule AP på den front. Så jo, på den person passer det godt nok. Og altid en smule poke, og det er altid godt at have, så selvom det ikke passer decideret ind i komboen, så er det stadig en meget rar ting, kan man sige. Så jeg kan virkelig godt lide Corki. Og specielt med Leona, fordi at Leona får så trades, og Corki vil også rigtig gerne ind og trade. Han har relativt low range, han spiller så lav range,
og har altså virkelig også meget burst damage at byde med, så snart han egentlig har bygget sin sheen til hans Trinity Force. Og Lord Beast har faktisk skiftet skin den her gang. Det er ikke... wow. Så ved man, at han har blivet sigt pilt over customs. Er det eneste rigtige lidt skin. Det er også det eneste legendary skin, jeg har også. Okay. Jeg må indrømme skins. Jeg tror måske, jeg har købt en eller to skins i min, okay. I min levetid. Ja. Jeg synes ikke, at det er ligesom skins i CS. Det er meget sjovt, men... man skal lige have en kniv, og man skal lige have en lidt... Ja, det er selvfølgelig rigtigt, jeg har også en kniv. Ja. det er faktisk en, jeg har fået af fisken, en dansk livestreamer. Ja. Altså, grunden til, at jeg lige pludselig fik lidt skins, det var, at jeg var kommet hjem fra en bytur, og tænkte, at jeg skal hjem og spille League of Legends. Det var den bedste idé her klokken 5:30 om morgenen. Ja. Og jeg kan ikke helt huske det, men jeg vågner næste morgen, og så kan jeg se, at jeg har 10.000 ride points. Oho. Så vil der køre skins. Ja, hvorfor ikke? De bedste beslutninger bliver altid taget, når man kommer hjem der klokken 5:30 om morgenen fra en bytur. Skal du til MPF 16? Det håber jeg. Kaste igen? Det håber jeg. Jamen, jeg står klar. Okay. Hvis du skal hen og kaste med, så vil jeg meget gerne. Mm, det kunne være nice. Det kunne være super hyggeligt. De har virkelig oppet sig sådan med medie og områder. Også med YouTube og streamers og sådan noget, der kommer. Okay. Det var virkelig solidt i år. Det, jamen, og også det faktum, at der sidder 3100 mennesker. Det bliver meget sjovt. Mm. Vi var jo ikke... Volibear bliver hugget! Skal du flash over i pitten? Det beder han altså ikke at gøre. Acceptere det faktum, at han dør. Og okay, vælger at lade være med at burn sin flash. Ja, det var nok det rigtige at gøre. Ja. Fordi selvom han var hoppet over, så... Går til Yasu. Så en lidt mere... en lidt mere rar lane for Yasuo ind i midten. Vi så... Vi skal lige have det rigtige overlæg på. Det skal vi gå, ja. Sådan er. Vi så Yasuo set match-uppet, hvor de faktisk prøvede at undgå at have Yasuo over for modspillerens set. Så må ikke de gør det samme nu. Men nu har han det her kill. Nu har han et ekstra crit. Vi ser Riven's set. Midt. Riven's set midt. Ja, okay. De vælger simpelthen det her lane swap for ikke at have Yasuo mod set. Ja. Og det var ligesom vi så sidste gang. Og trods han står behageligt over for Volibear, er rigtig mobil igen med omkring de her minions, det her Volibear svært ved, har det her first blood over for Volibear, som sagt. Nu har jeg byttet endnu mere rundt på det. Hvad laver jeg? Jamen, det er også ved at være sent. Klokken er 8:15. Et lille invade her fra Dukius side af. Vi ender og tager modstanderens rød, og Janna står altså lige præcis hernede. Han skal nå at bakke ud inden. Han skal ikke tage de små. Han må ikke tage de små. Så bliver han nok spottet. Og Janna er altså level 2. Det er Jarvan ikke, før han har dræbt den sidste. Og nu kunne han godt være i problemer, selvom han har rød buff. Han har ikke mulighed for at få backup af sin botlane, da de er i fuld gang hernede. Så nu skal han altså væk, og han skal altså bakke ud på den anden side af beta. Det bliver svært for ham, så Dukiu i store problemer. Han vil flash over her. Nu skal hooken være der. Janna flasher med. Den er på cooldown i 6 sekunder endnu. Så det er Dukiu's mulighed. Prøv at juke den, men ward spotter ham. Hopper han ud til altså dragon? I mellemtiden er der så et kill i midlanen. Og her kom hooken. Og du er altså i store problemer. Det er 3-0. Vi så også kill i midlanen her. Ja. En mod en. Jeg tror måske, det var fordi Zed gerne ville ind og hjælpe. Og så bliver der så altså fanget af Bentner. Og det resulterer altså i, at det går stærkt. Riven formår også at blive level 2 først. Han er faktisk allerede level 3 nu mod Zed, der stadig er level 1. Så en horribel start på mange måder. Det var det damage, vi snakkede om. Det er det, de har valgt. Det er det, de går efter. De går full on damage. Kalista måske en lille smule i knibe her? Ja, bliver initialer på det. Det er det, Leona kan. Alle sommerners bliver sådan set brugt på det. Og nu står han ikke så sikkert igen. Har lidt sustain, så skal bare sørge for ikke at blive fanget af Landbo. I mellemtiden i toplane har vi ikke kigget så meget på. eBay er random 6. Invade her på du. Han er stadig level 1. Hvad skal han nu gøre? Store problemer. Nødt sig til at løbe sin egen jungle. Og det er ikke en behagelig situation, når man netop er kommet ind og skal jungle her og vant til det, at spille lane. Det er rigtig træls. Men det er jo også urintrollen top, der plejede jungle. Det kan være, det er forholdsvis nyt for ham, der spiller Jarfor Dukiu. Det ved vi ikke. Vi ved ikke, hvad de plejer at spille. Vi ved, de har byttet nu. Så lad os nu se, hvad der sker. Og en engage på Diana fra Leona. Nok mest for at holde hende væk fra Corki. Ja. Og de der grabs der, som Blitz bare lander Lord Beta med de grabs der, det er sur røv at spille mod en Blitz, som bare kan lande dem der hver evig eneste gang. Ja, og den her gang har han faktisk gået efter de sikre hooks. Ikke noget med at sætte ganket op. Her der vælger han egentlig bare at vente, til de har initiated på ham. Hun kom tilbage, så han bare har langt til sit tårn. Og det sikrer sig killet. Mellemtiden urintrollen i problemer her bliver knocked op, så til at løbe væk derfra alt, hvad han kan på alle fire ben.
Så lige nu, alle indskår imod Guta. Det er, ja, det, men det, vi har set det før. Mm. Det er 2.500 guld, de er bagud allerede. De, altså, ja, det ved jeg ikke. De har tabt de to sidste kampe, de spillede mod de her gutter her. Det ser allerede nu ret sort ud. Altså, der er ingen grund til at calle noget nu. Det Nej. Kan være, at der er nogen, der overrasker. Men, men som det er lige nu, så ser det sort ud. Helt bestemt. De skal, jabbe ud af gang nu. Fordi som vi snakkede sidst... Men han har ikke fået sine levels. Nej. Han er jo simpelthen... Jeg ved det godt. Han, ja, det er sur røv for Jarvan lige nu. Han vil sikkert rigtig gerne hjælpe. Han har bare ikke levelsene til det. Mm. Så han kan ikke gøre noget. Selvom han, jeg tror, selvom han faktisk kunne her, så tror jeg, at de bliver nødt til at trække sig. Mm. Altså, de to mod en vil nok ikke engang gå. Ikke når, når Winston er så low, som han er. Mm. Ja, det er en ubehagelig situation lige nu. For når han ikke kan komme ud og assistere, så vinder Lansen altså ikke sig selv. Og Diana kan bare blive ved med at presse den fordel, fordi hun lige nu er det stærkere. Alle Lans har en eller anden form for CC. Så selvom Diana ikke rigtig har det, så er det altså nemt for Diana at komme ind og bare give skade og bidrage med det, og det er nok. Hvis han stiger til level 6, ind under turret, ikke så godt. Men hvis han stiger til level 6 nu, har vi ikke så lang tid, så tror jeg altså, at han tager dig. Det kunne han sagtens finde på. Han har ikke Knighten over. Mangler lige præcis to minions. Men har så fået poppet den passive her. Faktisk ikke lyst til at komme ind under turret endnu en gang, fordi det ødelægger hans initiate efterfølgende. Og han har altså også Petrix op. Er kun level 4, skal egentlig bare have en Q ind. Det er nok, så har de altså initiatet. Og han bliver altså level 6 efter den lane der. Ja, han er level 6 nu, kan jeg se. Det må heller lige være aktion. Men bliver altså... Overvejer bare ud, eller hvad? Er det Graf, der kommer nu? På Cookie! Og vi runder initiater med det samme. Og så har vi en gate herop, som vi snakkede om. Tower divet i level 6. Kan han komme væk? Han er slået! Han har ikke plads. Brugte den lidt tidligere. Det bliver sådan en for en. Men assisten er der så til, til Diana. Ja, og mister en del HP på turretet. Diana får stadig mulighed for at farme her og bløft. Så. Men igen. Volley får et kill. Får lidt penge til at købe defensive stats. Flash frem for Vita, men bliver stunnet med det samme. Keynote har altså ikke sin... Der kommer en Jar for der bagfra. Det her det er muligheden. De hugste her Lord Beta. Hold nu kæft. Vandt fleste bokser. Han går op og dør til turret. Giver den til Dukio. Det er sådan set fint nok, at den ikke ryger til Corki. For de vil helst ikke have en AD carry begynder at komme i gang, nu hvor han er så presset. Ja. Har dog lige råd til at komme tilbage til Sheen, men kommer så til at stå over for en AD carry, der nu har et BF sort. Og det endnu en gang kan lige stemme med BF sort. Jeg synes, det er imponerende hurtigt ting, at Blitzcrank kan tænke, okay, Corki havde den sidste AD carry, det er ikke godt, han får den, vi giver den til Jarvan, derfor går jeg hen til ham, eller stiller mig, i hvert fald stille, så han kan nå mig. Ja. Det kræver altså lidt kapacitet at gøre det der. Mm. Utrolig godt tænkt også. Men Jarvan kommer selvfølgelig lidt mere med nu, og det giver måske ham mulighed for at komme ud af gangen lidt smule. Og Inicia er i midten, let off the duo, han kommer ind, og de kunne måske stoppe den her. Bender forsøger at se, om han kan afslutte solo queue, men det kan altså ikke. Kommer han har meget mobility, han har ikke. Vi har Janna, der hopper ind her måske. Janna har ikke sin ultimate, så kan altså ikke reinitiate. Godt shield sikrer sig, at han ikke dør til duo queue. Og endnu en hook i bunden, Lambo. I store problemer, et auto-attack, den kommer her. Nu skal Keynote altså nødt sig til at væk. Og fordi han netop har brugt sit Valkyrie til at komme væk derfra, så har han den højst synlig ikke til næste grab. Så hvis Blitzcrank holder momentumet og grabber ham derop, så kunne det altså godt være endnu et kill i botlanen. Jeg har set, hvor god han er. Man kan se, han lige sidder og scanner mellem minions. Vi ser også en Corki, der meget snart bliver lidt sex. Og der er ultet fra, og han hopper ind under turret. Vi bare har poppet den passive hurtigst muligt på volleybær, så ligesom kan reset fighten. Der er hooket nemlig, lige præcis. Har dog ikke ultimaten selv, så de kan ikke rigtig afslutte det her, men forser ham væk. Det er han kan blive ved med at lande de der hooks der. Hold da op, han har prøvet det et par gange, tror jeg. De vælger simpelthen at dive nu her. Det er Kalista, der tager turret, Akro. Formår faktisk at overleve med healen. Og hendes mobility altså betyder alt her. Hun kan simpelthen komme væk fra det turret, så hjernet død hurtigt. Ja. Lambo vælger faktisk sin set. Hvordan? Det er YOLO. Det er YOLO højeste plan. Det var et blind hook for hans vedkommende. Det var blind. Total blind. Men altså lige pisse problemer nu her. Skarpe kommer ikke over, og nu køber Leona nok tid til, at Zed kan fortsætte. Vælger den sikre på blitz. Leona, det kan du sagtens, det her. Double den popper om et øjeblik. Og hvor blev... Lidt han hoppet tilbage. Okay, han kom ind i ultimaten i en død Kalista og hoppet. Lige være helt sikker. Men jo, fik et kill, og det var godt billede af Leona.
Helt sikkert. Utrolig godt blættet af Leona. Og åndssvagt, hun rammer den der i blinde. Ja. Og i mellemtiden betyder det altså, fordi sætter Roman ned, så roamer Riven altså i toppen. Og han kan sagtens dive her solo. Har måske mobilityen til at gå efter dem, men de vælger simpelthen den sikre løsning at tage tårnet her. Ja, det var flashen fra urintrollen, vi fik der, og så får de top tower igen. Mm. Eller igen. Det er det, jeg vil igen. Mm. Men det bliver traded rigtig godt her. Direkte på dragen. Dejligt at se et Kutar-hold, der tager beslutninger nu. Satser på et eller andet. De skal tilbage i det her game, og en drag hjælper dem. Helt sikkert. Så et lidt mere beslutsom hold. Men nu skal de dog passe på. Valkyrie over væggen. Kan han få hugget? Fint sidestep af Landbo. Har de havde ikke set... Jo, det har de. Der var en ward drop. Jeg ved ikke, om de har set Jarfor. Og de står simpelthen bare på top turret. Det kan de jo lige så godt, fordi de har set de tre der dernede. De ved, at Zed er midt, og Urintrollen, han har været tilbage. Ja. Så de har haft god tid til at stå og tæve lidt på anden tag. Og er faktisk ret tæt på at få det. Mm. Så igen, det bliver en drag for et turret i toppen. Men jeg synes bare, det er dejligt at se Kutar tage nogle beslutninger og gøre et eller andet. Fordi de har tit været tilskuere til deres eget game her til sidst. Nu ser det ud som om, at de gerne vil et eller andet som hold i hvert fald. De er stadig 4-8. Yeah. De er stadig bagefter med yeah. CS. Junglen klarer det bedre, synes jeg. Jarfor har gjort det bedre, end vi så... fanden nu er Bjørn. Jeg har sagt det 100 gange. Volleybear. Har gjort det de sidste par gange. Han er bedre til at roam. Det virker som om, han er de rigtige steder på de rigtige tidspunkter. Ja, Duke Q har været en god faktor for dem, indtil videre. Han er også et enkelt kill og enkelt death, men har alligevel prøvet at skabe lidt. Sæt skader allerede rigtig meget. Altså, der skal ikke særlig meget til, for hans skader meget. Sort of the Occult. Ja, den er blevet købt på Riven. Det er også... jamen, det var det, vi snakkede om i starten. Nu steamroller vi dem bare. Ja. Fuck it. Så må vi jo... og her, der jeg får vi er... Ja, udrederet. Fuldstændig. Og der er engagement på... man, de får nok ikke så meget ud af det. Oh my god! Er du sunshine en hook? Beta dog, lidt smule problemer nu. God Kalista ulti. Jump faktisk ind i Landbo. Flash væk derfra. Keynote er så low, men han formår at holde rangen. Og det betyder altså, at Landbo kan sikre sig et enkelt kill, måske to. Den hook der. Vanvittigt. Det er godt nok de hooks der. Lord Bender, hold da kæft en support. Lidt synd for, at de faktisk ikke får noget godt ud af den situation. For det ender med, at Leona sikrer sig endnu et kill. Ja, ja. Og carry Leona 3-2 nu. Det tror jeg, skal være. Han landede den hook der. Jeg tror måske, han sigtede efter Leona. Ja. Men hold da op et play. Mm-hmm. Urintrollen endnu gange problemer. Han er toplaner, han er level 8. Det er lige før Pytrix er med ham i level. Ultimaten fra Yasuo sikrer sig killet. Regen fra hans passive, altså ikke nok til at holde ham ved lige. Tre mand på ham. Og der er så meget damage nu. 7 stacks på Sword of the Occult. Han begynder altså at få rigtig, rigtig meget damage. Får han den på 20 stacks, så stikker det af. Jeg kan ikke huske, hvad der sker. 5 attack damage per stack, det vil sige, at han har fået 35 ekstra damage på grund af den. Og er 20 stacks, 20% bonus attack speed. Riven gælder ikke så meget på attack speed, men... Nej, men det kommer stadig til at gå mega ondt. Det er helt vildt. Åh, Beta er her igen. Rigtig, rigtig god silence for hans vedkommende. Sikker sig, der går lidt tid. Er ulten nok til at stoppe Lord Bentner? Det er desværre ikke hooken endnu en gang. Det er på Landbo. Men der er ikke noget follow-up. Duke Q er altså... han er squishy. Han har købt mobility boots for at roam lidt mere. Og det betyder bare, at han ikke rigtig har nogen defensive stats. Men det er også det, vi snakker om. De skal have en jungle, der skal roam noget mere. De bliver nødt til, fordi gutten ved... Hvad hedder det? Gutter, de ved godt. De har tabt på de sidste lanes her, de sidste to gange. De bliver nødt til at have en jungle, som faktisk roamer meget mere. Mm. Og det er derfor, han har købt de der movement boots. Åh, hook igen! Oh my god! Jeg trækker på væggen! Komboen! Beta! Hold da kæft, en hook. Det er da fuldstændig vanvittigt, det der! Det er jantet. Ulven fra Kjell, det er play of the tournament, det der. Hold da kæft, mand. Ej, hvor er det fedt. Jeg sidder helt i stillhed her. Ej, hvor er det så godt spillet af de to der. De har prøvet det der et par gange, skulle man næsten tro. Fordi for satan da. Grab fra Blitz. Kalistas hiver ham ind over væggen.
så han bliver hævet hele vejen tilbage ind over væggen. Jeg ved ikke, hvordan de kunne lade sig gøre det der. Oh my god, endnu et hook og forsøger at dunk, men det går rigtig godt flash. Sikrer sig, at Landbo ikke rigtig kan initiate ordentligt. Har forsøg på burst damage, ja, men Riven også. Ja, nu kommer Riven, og det burde være after, en enkelt auto-attack her nu. Hopper Zed ind over. Keynote og solo queue, vil de gøre et eller andet her, men stadigvæk lidt nervøs. Han hopper over væggen, men det er for sent. Beta er ikke mere mana, så vi ikke undre mig, hvis han hooker alligevel. Så god er han til det. Men altså. Og igen, de får bare picks og picks og picks og picks hernede. Nu er det 10.000 gold lead igen. 10 kills. 14.30, eller hvad hedder det, 14 minutter ind i spillet. Ja. Tre af tørreste, de har ikke selv mistet nogen. De genskriver sidste game nu. Det gør de godt nok. Men det er faktisk, de steamroller dem endnu mere det her game. Mm. Men det er jo også, altså de har jo valgt det der med at full on damage, de ved godt. Nu er det anden gang, de spiller imod dem, de ved godt, hvad de skal gøre efterhånden. Landborg. En accept. Men ja. Måske også et forsøg på et bait. Lykkes dog ikke umiddelbart. IBA, det er lige ved, jeg tror, en level 11, jeg zoomer de to der, det er alligevel ikke godt. Åh, oh, han har dog problemer nu. Fire mand på ham. Så det var faktisk et bait. Eller hvad? Åh, eller jo. Solo queue. Sikker sig et kill. Og ikke noget modsvar af, at de sender fire mand top lige nu. De har pushet deres waves ud, men de har ikke rigtig helt yderligere på det. Dragen er om 30 sekunder. Det bliver helt sikkert det næste objekt. Kan de contesten, Guta? Altså, Guta har ikke været gode til at lave objectives. Nå. De har ikke været gode til at få de der drakes. Det sidste spil, der var det 5 drakes til Jinx og Mopengs. Og ingen til Guta. Mm. Så. Lad os nu se, det kan jo være, at det sker. Det kan jo være, at de overrasker og får en drake. Mm. Men de er bare sige, der er 10.000 guldbær ude. Mm. De kan, det er lige, jeg tror ikke, de kan contesten. Selvom de prøver, altså, de bliver slået tilbage. Det ved de jo. Mm. Ragnar netop spawner og starter den her med det samme. Og den der Kalista attack speed der, det er rigtig, ja, hun er vanvittig. Support clash her, møder hinanden stille og roligt, ved ikke rigtig hvad de skal gøre. Han ramte ikke med sin hook. Forsøgte ellers på, på drag and drop igen, men lykkedes altså ikke. Nu skal de måske passe lidt på, at de ikke bliver sandwich her. Diana har altså taget en lille smule skade. Åh, en rigtig, rigtig god sunflare! Der skal de altså have fat i Kalista med det samme. Det gør de også via volleyflippet. Volley har dog taget rigtig, rigtig meget skade på. Et god cataclysm. Og sikrer sig, at de kan få tre hurtige pickups. Det er lige præcis, hvad de har brug for. En enkelt ryger dog modsat. Lord Beta er på retræte. Men prøv at se, hvad der sker i mellemtiden i toplanen. IB, han kan måske udnytte den her situation. Recall for set kommer med det samme. Han når næsten ikke at gøre noget ved det tagerne. Nej. Og Beta, han er under sit eget tårn i beskyttelse. Ikke nogen mulighed for, det var rigtig godt spillet af Guta der, og det er jo, altså de kan jo godt, hvis de i teamfighter det her, fordi det andet hold er gået så meget all out killer machine, som de har gjort. Lige præcis. Får de damage retur, så har de altså ikke særlig meget sustain. Og nu får de også det her tower, og det er lige det, de trænger til. Det er objectives, de skal til at lave. De skal have fat i de her towers her. De skulle måske have sendt volleyball midt i stedet for, der er en rigtig stor mini nu efter, at de kunne måske have taget to towers. Men kommunikation på team, det kan være svært. Der er en rigtig stor minu efter, der kunne de måske godt have noget at tage to, hvis resten var noget modsat. Men de valgte så at være sikre, og sikre sig det nederste. Mm. Og IBA endnu en gang split push. Han gjorde det sidst med Nara også. Bare fast placeret i toplanen. Ja. Han har næsten dobbelt CS af Volleybear nu. Men han har også været meget sammen med holdet. Så for at roam en smule. Når Yasu bevæger sig ned til holdet, så ændrer situationen sig fuldstændig. Ja, altså hvis Yasuo havde været med der, så havde de jo haft det ult, han nu kan have lavet, da de var jo meget grouped op på det tidspunkt der, altså. Åh, du er fanget. Vi afslutter smitet. Var det smitet, han nåede til? Ja, lige præcis. For Brutix. Fantastisk kill secure, når man er jungler. Og går altså direkte på tårnet her. Nemt tanket af Lord Bentner. Altså kun to outer turrets tilbage, der netop ryger nu. Ja, og det er altså 6-1 turret. Så selvom vi ser et lille lysglimt en gang imellem, så ender det altså ikke på status. 1 minut og 45 sekunder til Baron, der Leona bruger sin sunflare, der har måske ikke set os. Yasu får faktisk et kill! Men, det havde jeg ikke regnet med. Han fik alligevel set. Det var så til Corgi sekundet efter. Ja, det er det her med crits og Yasu. Nogle gange så... Prøv lige at se det der movement speed, hun har. Det er umuligt at fange Kalista, hvis hun først kan finde ud af at spille. Altså. Men hold da op. Jinx & Mopengs mod Team Swag. Ja, det er jo det næste. Det lader til det der, vi er på vej hen. Mm. Det kan blive
et rigtig, rigtig interessant, en rigtig interessant kamp. Mm. Det er i hvert fald et Jinx og Pants hold, der virker... Nu går de efter de her... nu begynder de at tage de her towers. Det er lige præcis det, de skal gøre. Lige præcis. De fik Janna, og det åbner en mulighed for, at... De vil sådan set gerne teamfight, som det sidder lige nu, men specielt i en 4-5, så ikke nogen mulighed for at conteste. Riven har sendt en tur i toppen. Her kommer Hugen. Det er en meget, meget farlig situation. Jeg tror, Lord Beta og dem begge to faktisk går ned. Et godt badekar, men Kalista igen. Masser af movement speed. Hun skal dog væk fra fire personer. Det bliver super, super svært. Hun kan, ja, props for forsøget, men ja. Ikke rigtigt. Og det er deres værste fjende lige nu. De må ikke blive alt for overlegnede. Det er den gang, lige nu. De smider kills. Jo, de er stadig 9k foran, men ja. Simpelthen bare ult, den der support der. Direkte efter supporten, tror du. En enkelt Q får han altså ikke, og nu har han altså i store problemer. Du Q har dog ikke noget mana. En enkelt Q er altså ikke nok til at afslutte ham. Nej, ult heller ikke. Nu er til at back ud. Hvad så, tror du, at Kalista var det rigtige valg? 5-5-5-5, jo. Den der Hurricane, der er ikke meget, der kan hamle op med det. Er der en halvanden, hvis du kalder den nu? For dit vedkommende? Jeg spiller den sikkert. Alright. Jeg spiller sikkert. Ja, de har god kontrol nu, Jinx og Pants. Det, de skal gøre, det er at fortsætte med de dybe wards. Sørge for at få picks igen med Lord Beta. De leder helt sikkert efter Kalista-hooken endnu en gang. Spørgsmålet er, om den er til stede. Leona er en lille bitte smule malplaceret. Pas på, om ikke bliver fanget. Er en tanky champion, men skal dog passe på. Ultimate skal komme fra hende nu, hvis hun skal kunne gøre et eller andet, men de er så taget ud, og nu har de ikke rigtig noget CC på modstanderholdet længere. Det var ligesom den solarflare fra hende, der ligesom skulle stoppe et eller andet og kunne sørge for et reinitiate. Den er altså ikke til stede, og de er nødt til at bakke ud fra deres eget inhibitor turret. Vi kan se, hvordan de leder efter hooken, og det skræmmer dem altså nok til at bakke helt men tilbage. Han har også været eminent, altså i som Blitzcrank, de gange vi har set ham. Hold da op, nogle hooks. Altså, det er jo fuldstændig vildt. Åh, der kommer flashen i bodybear den her gang. Ikke mindst perfekte target, men slidt ham rigtig, rigtig meget. Igniten er ikke nok netop på grund af hans passiv. Så nu skal de altså trække sig ud. De har en god minion wave i toppen, så de kan puste den her uden problemer, da Bolly er retur i basen. Og en rigtig god windwall der. Helt, helt sikkert. Hooken misser dog, og Gjorde den! Det er chef for Blue Q, men han er super, super squishy. Exhaust på set, det gør også, at hans damage bliver mitigated en stor del. Fokus på Kalista, da hun er lidt mispositioneret, og den her gang får de den faktisk pushet ud af basen. Og det er netop inden Inhibitor'en går ned. Den har blot 25% HP. Rigtig god initiate fra Jafor. Ja, han er op på lidt sit eget liv. Han vælger at gå offensiv. Shutdown på Corki, det er ikke en super situation. Nej, og ikke slet, når man har så meget liv, når de andre er så stærk, som hun er. Det er meget én score lige nu, vi ser på. De har mange af dem 5 kills. Ja. Det er god fordeling. Men ja, 22-16, 22 dansk minutter ind i spillet. Hvad siger du? Dansk velfærd på scoreboardet. Dansk velfærd på scoreboardet. 22 minutter, 8-2 turrets, 22-16. Og nu er Diana ved at tage deres anden drake, kunne det være? Ja, anden drake. Baron er oppe. Tror du blå løber, nu har de jo taget en inhibitor. Ja, præcis, skal i hvert fald lige retur er jungler, men fordi de har Kalista, så ja, de kan sagtens gøre det. De har ikke rigtig nogen til at tænke som sådan. Det skal nok være Blitzcrank, der har lidt armor. Men jo, de kan altså også bare vade op og tage den her inhibitor. Gå efter endnu et pick op. Så de forsøger på her. Oh my god, hele vejen tilbage. Jeg kan ikke engang lige se kameraet. Lige ved siden af en minion også. Og nu er det altså Bollybear, der står på skud, har ikke sin passiv for sidste fight, der var for få minutter siden. Så to hurtige kills, op og muligheden for at tage en gratis inhibitor. Ja. Wow. Beta så klar med et hook igen. Keynote skal virkelig passe på. Han har været offer for det rigtig, rigtig mange gange. Men ja, to inhibitors efter 23 minutter, det er noget af det sværeste at stå overfor. De skal acceptere, at de er presset ned under basen. Og her skal de altså stå der sidste fight. Vi tager endnu en gang. Det er bare... Det er, enten så rammer han, eller så er han måske 2 eller 3 centimeter for lige præcis, jeg kan have den. Ja. Det er hans game. Det her Blitz og Kalista har spillet utrolig godt sammen. Det er næsten været lidt sjovt, fordi...
meget, meget tæt på at tage set. Eller Leona for den sags skyld. Havde det været Leona igen, havde det måske været gratis initiale. Det havde, ja, sikkert, fordi de stod lige fire på den anden, faktisk fem på den anden side. Ja. Men igen, det er så altså et samlet Jinxen og Pans hold, der bevæger sig rundt omkring på mappen nu. De ved godt, at det sidste, de skal have, det er den tredje inhibitor. Har de den? Kalista brændte lige flash for at komme ned til Minions. Ja, ja. Flash, du skal give masser af damage teamfight. Det skal jeg fokus på. Men det er tårn, det ryger uden problemer. De skal måske sige, okay, det er vores sidste bastion, derfor initiater det. Fuldstændig mist sunflare fra Leona, det betyder, at det bliver rigtig, rigtig svært at initiate. Skrænke tænker tårnet, og rigtig høj damage output fra Yasu. Han ryger helt sikkert ned til Z ultimate, men de har så altså skabt to kill til Riven lige nu. I mellemtiden, Kalista på jagten. Og her kommer Riven, vil rigtig gerne have et triple eller et quadra. I mellemtiden, de to support. Batter nede i bunden. Leona er stadigvæk i live. Kan hun få et tredje kill i form af Pyrtex? Desværre ikke shieldet nok. Og det bliver altså en 3-2 fight inde under tårnet her. Kaotisk fight, lidt ustruktureret, lidt frem og tilbage. Men det ender altså stadigvæk med, at de får både tårn, en inhibitor og et par kills med på vejen. Bakker nok ud nu. Der er stadig lave spawn time og stjerman spawner netop allerede nu. Så sidste back. Inden en Baron og sidste Så tager de Baron, og så tager de den sidste teamfight, nok under Taurus, og så finisher de. Foran igen nu her med næsten, hvad er det? Det er ren matematik, det der, 13, når vi er 12.000 guld nu. Ja. De holder sig konsekvent omkring de 10k hele vejen. Man siger selvfølgelig det her med, at jo længere vi kommer ind i gamet, jo mindre betyder den her guld for det forskel. Men så langt er vi bare ikke ind i gamet nu. Det er kun 25 minutter, hvis det var noget andet, hvis det var 45 minutter. Mm. Men altså, det her, de har jo deres spils, der er tydelig forskel. Mm. Vi har en Yasu, der har gået Infinity Touch, og på modsat tid har vi Volibear, der har en Sunfire Cape, og det er det. Yeah. Og nu er de to med til Baron. Altså. Mm. Og Huxes, der var klar. Hopper Riven over? Det tror jeg, han vil prøve. Men Dukiu, jeg tror ikke engang, han kan 1v1 beta, hvis det var. Og her kommer Huggen og blev sat til at flash. Fornuftigt nok. Men altså, aldrig rart at skulle brænde en flash for en ku med 8 sekunds cooldown. Nej, det er træls. Mm. Og der var ingen mulighed for, at de kunne conteste den der, udover at Jarvan kunne bevæge sig derned. Prøv at se, hvor stort besvær de har med Super Minions bare. Altså, det er jo, de er på spanden lige nu. Push ind til turrets. Holder de minions fjernet, så er det sådan set Super Minions, der er på frit slag. De er empowered netop på grund af den her Baron buff, og de vender egentlig bare på en hook, så starter kamp. Der var hunden på Leona. Men det er sådan set fint nok. Et godt badekar, men fanger fire mand og dør selv derinde. Hourglasset redder, det betyder, at de får et ace uden nogen døde. Og vi kommer så til at se Jinx in my pants i finalen imod Swag. Og det er nok sit 1-2 i vores øjne. Ja, helt sikkert. Vi havde lidt set det komme, det her. Ja. Men stadig fedt at se en fed performance. Den her kamp var spændende. Mm. Nu kommer det rigtig spændende. Mm. Damage to Heroes. Ja. Du kaldte shout out til publikum. Det er mega fedt, I sidder ude i hallen og giver den op for fights og det her ting. Mega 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 sejt. Sørg for at hænge på, der er finale. Nu kommer finalen. Den bliver episk. Vi skal lige have. Ja. Du sagde Kalista. Jeg bliver næsten nødt til at sige Yasu. Ja. Han havde de vilde engage i teamfights. Mm. Han var inde, altså, og han spillede faktisk utrolig godt. Er du klar? Ja. Det er eddermand med løgn. Jeg tør næsten ikke at skifte, så kan de få lov at folk se det. Så kammerat. Ja, det er faktisk var de andre næsten lige så også en Kalista. Korkier mere, Danne. Alright. Så 5-1? Ja. 5-1? Altså 5 til mig. Vi tager en kort pause. der er en kort pause nu her på en 5 minutter. 20-30 får vi at vide. 21-30 er der finale. Ja. 21-30 er der finale. Der kommer lige nu her en fra Team Swag, og der kommer en fra Jason Marpanth,
som vil komme herned, mm. og så vil vi lige interviewe dem en lille smule, skiftes til, og så de lige kan få et headset, og så sidde og snakke i mikrofonen. Mm. Det skal nok blive spændende at høre, og det er altså inden den store finale, som er nu her, efter Team Swag, Dismar Pants. Vi havde set den komme. Vi glæder os rigtig meget til at kaste det her. Det er to meget stærke hold. Jeg glæder mig til at høre deres forventninger om på spillerne selv. Hvad er deres forhåbninger? Det er også, Team Swag har haft chancen for at sidde og se livestream, og de har haft siddet chancen for at se, okay, måske skal vi bane Kalista for eksempel. Mm. Måske er jeg super godt bane. Blitzcrank er nok et oplagt bane, fordi hans hook er jo... Altså, jeg havde bandet ham på stedet. De har lidt en fordel der, måske. De